kan du komme videre frem. En fornemmelse af, at du giver plads her indover. Super. Og så bare kom op. Det er faktisk lidt, lidt krævende det her, selvom det ser meget nemt ud, når folk er gode til yoga. Ja, velkommen til dig, Solvej Egebjerg. Vi er på dit yoga retreat center lidt uden for Gudhjem. Prøv lige at fortælle en gang først, hvad er det her yoga retreat center for noget? Det er en yoga bondegård, hvor vi har dyr og høns og heste, og vi har masser af køkkenhave, hvor vi dyrker vores egne grøntsager til folk, der kommer her på retreat. Og så har vi så yogacenter, hvor vi både har ugentlige hold for de lokale i løbet af året, ikke her om sommeren. Og så om sommeren, eller fra maj til september, så har vi folk, der kommer på kurser. Vi har både hold, altså hvor vi, eller altså en gruppe, hvor vi har 3-4-5 dages retreats. Nogle gange i stilhed, hvor vi også er ude og gå ture og bruger naturen en masse. Altså naturen er en meget vigtig del af det her. Og så har vi også folk, der kommer på individuelle retreats, hvor de kommer og er alt fra 2 dage til 10 dage, 2 uger, og kommer og får nogle individuelle sessions med mig, så de kan arbejde med lige præcis det, de gerne vil. Ja, og jeg har jo været så heldig at lige få sådan en lille one-on-one session her. Og jeg fortalte dig, inden jeg kom, at jeg er en af de her typer, der er meget i mit hoved og har svært ved ligesom at lade det slippe. For eksempel, når jeg tager på ferie. Ja. Hvis du skulle hjælpe sådan en som mig, hvad ville du så kaste mig ud i af sådan noget yoga her? Først og fremmest, så vil jeg tage en snak med dig om, hvor det faktisk kører mest. Og altså, kig ind på din dagligdag. Fordi det handler ikke kun om, hvad vi laver på sådan en måde her. Det handler om at tage det med ud i vores liv, og hvor kan vi faktisk få gavn af det, og hvor kan vi gøre en forskel? Hvor kan vi, altså det der sker tit, når vi er sådan lidt for travle, så vi ryger frem foran os selv. Det vi øver os i yoga, det er ligesom at lande tilbage ind i os selv. Vi ryger også lidt for meget op i hovedet, så der er rigtig meget med at skabe jordforbindelser, komme ned og lande i kroppen. Så jeg kan prøve at vise dig en øvelse, for eksempel, ja. Som er meget, meget afslappende, fordi at, nogle gange er man jo også for træt til, at man tænker, at man sådan orker at lave en hel masse meget anstrengende. Så den her kunne du for eksempel lave, når du kommer hjem om eftermiddagen. Du sætter dig her foran. Sådan her. Mm-hmm. Med bukket ben der. Og så lægger du dig ned på måtten. Og så lægger vi lige et tæppe under her. Og så kan du strække et ben ad gangen. Og så sådan en fornemmelse af, at din skulderblad kan få lov at falde ned omkring måtten, så hvis du ændrer den anden hånd også. Og så bare luk øjnene. Og det du så starter med, det er at bare fuldstændig overgive dig til tyngdekraften. Og så vil jeg lave en forskellig guide dig igennem forskellige steder i kroppen og komme ind og ligesom bare lande i dig selv og mærke dig selv. Det er et rigtig godt udgangspunkt. Vi tror hele tiden, vi skal gøre, men det handler faktisk rigtig meget om at lære at være i stedet for. Og noget af det, du også bruger til at få folk til at komme helt ned i gear, det er naturen og det udenfor. Skal vi ikke prøve at gå ud og kigge på, hvad du har her på stedet? Jo, kan vi godt. Ja, Tula, nu står vi jo, eller går herude i jeres dejlige have, og I har jo en masse ting her på gården. Hvad er det for noget? Ja, først og fremmest masser af plads. Det har man jo ikke, når man er i byen, og vi har rigtig mange, der kommer her fra byen og bare nyder den der. Og så har vi køkkenhave flere forskellige steder bagved der. Og det er bare også en luksus at kunne gå ud og plukke grøntsager og gå lige direkte ind og tilberede dem. Og hvad er det, I bruger? Altså, jeg ved, I både går ture, og I er herude og ordner grøntsager, og I har nogle dyr. Hvad er det, I bruger det til i forbindelse med det her retreat og yoga? Altså,
den her del i haven, den er mere sådan, når folk er her individuelt, og vi har tid til det. Når vi har retreat, så har vi for eksempel 4 dage i stilhed, hvor at, vi går ud og går i naturen, og jeg guider folk til ligesom at ikke bare se heropfra, men at igen lande ned i kroppen og være til stede i naturen på en anden måde. Og jeg har flest folk, der kommer fra resten af Danmark eller andre lande, men jeg har også bornholmere, og jeg har tit den feedback fra dem, at de har gået den her tur før, men de har aldrig set den på den måde. De har aldrig set naturen på den måde, fordi det rent faktisk er til stede frem for at være et andet sted. Så. En ting, jeg lige hurtigt skal afklare, for det bliver tit en diskussion, når man snakker om yoga og, ja. Og hører om de her ting. Altså, hvor meget spirituelt er der i yoga, og hvor meget er det ja, noget andet? Ja, det kommer an på, hvad du ligger i ordet spirituelt. Altså, det er ikke religiøst på den måde, at du skal tro på noget bestemt. Men spirituelt, hvis det er at begynde at være mere i kontakt med dig selv, og være mere til stede i nuet, så er det spirituelt. Ja, absolut. Ja. Men det er det ikke så mange steder. Mange steder dyrkes det som en fitness-ting, og man kan nærmest gå fra en yoga-time og være stresset. Men det er ikke det, der er meningen med det. Meningen er at virkelig lande. Ja. Du nævnte lige før, at du har flest, der kommer fra andre lande, og i hvert fald fra andre steder end Bornholm. Og du har en familie boende lige nu fra USA. Ja. Og de sidder herovre. Hvad er det, de er i gang med? De har været ude og plukke nogle, eller grave nogle kartofler op og hente nogle æg. Og den lille pige, det er første gang, hun har prøvet at grave kartofler op. Og hun har fået sig en ny ven, som hun har døbt Robert, som får rigtig mange kæl her i de her dage. Hi, and nice to meet you. Hi, nice to meet you. Tell me, you could have chosen to take a holiday on a beach with a cocktail and better weather than here. Why have you chosen to come here? Well, we were looking for a place that we could relax, be in nature, do some yoga, and this seemed like a great place. It's so rare in this day and age to be somewhere so secluded and beautiful on an island and yet so accessible, close to a major city, easy for us to travel to. Yeah, why come all the way to Denmark? I imagine that there is a lot of yoga places in the US, or? We heard amazing things about Solveig and the amazing energy she creates and its relaxing environment. We can learn about the farm, yoga, eat really, truly farm to table. I mean, every night we've been eating food literally from the farm, and it's incredible. And for our daughter, it's been an amazing experience. And as a parent, it's so special. It's a gift for us, for her not to be on the iPad for a week and for her to be in nature and picking potatoes and playing with chickens and learning about a new culture and learning a little Danish and learning about the world. Yeah. And what do you say about being here? I like playing with the animals and picking vegetables. Picking vegetables, yeah. And what do you have here? A chicken. I named it Robert. Robert. Yeah, that's nice. Are you gonna miss him when you go back? Yeah. Maybe you're gonna have a chicken yourself? Maybe. Yeah? What do you say about that? We'd love it. Why not? Yeah. More time with chickens, less time on the computer. It's a good thing. And how is it to live with Solveig? You live quite close here with her and her husband? Yes. No, it's incredible to learn so much about their life experiences and the work that they're doing here. It's an incredible thing to leave a vacation feeling refreshed, but also inspired, and also closer to nature, and also feeling in better physical condition. To get some exercise on a vacation and to do yoga is a special thing. Yeah. Thank you, and enjoy your retreat here. Thank you. Thank you so much.